det er pænt fedt og hyggeligt. Super hyggeligt. Der kommer nogle rigtig dejlige unge mennesker herop. En masse socialt og kammeratskab og kærlighed og kys og aktiviteter og alt muligt. Finally, brother, after a while, the battle will be over. For that day when we shall lay down. Velkommen. Det her er Aabro Unges Klub. The battle will be over. Og det er selvfølgelig de her nye lokaler, der er her. I Aabybro har der manglet en ungdomsklub, siden ungdomsskolen måtte lukke ned i hullet i foråret 11. Og da vi søgte efter nye lokaler, så er det lykkedes at få nogen her. For i løbet af 2012, hvor Søren Dybdal over fra skolen har hjulpet med at kunne anvise, at vi kunne være herovre med klubben. Igennem tiderne, det er noget, jeg blev fortalt, det ved jeg ikke, jeg har ikke selv oplevet det, så har det her i huset åbenbart både været rådhus, tandpleje, skole, børnehave, og nu har vi så en ungdomsklub.